mange forskellige mennesker, og vi har hver vores personlighed, stil og attitude. Derfor findes der mange forskellige roller, og man kan have flere roller. Som mand, der er far, lærer, fodboldspiller, ægtemand, en sjov medarbejder og elsker. Det er derfor ikke altid en selv, som vælger ens rolle. For der er flere, der spiller ind. Blandt andet den kollektive og sociale identitet, som er hvad og hvem vi hører til, og hvordan de sociale omgivelser opfatter os. Don't you know, don't you know, beautiful, don't you know, no, no. Live your life, live your life. Men hvad er det, der gør, at vi for eksempel stempler Martin som nørden? Da vi startede i første F, var der ikke nogen, der havde roller i forhold til hinanden. Men efterhånden, som folk lærte hinanden at kende, fik man tildelt en rolle som den, man fremstod som. Man ved aldrig, hvordan andre opfatter ens signaler. Martin ser sig selv som en god social klassekammerat, som tror, at alle kan lide ham. Men sådan er det ikke. Folk ser altså en indelukket nørd, og han har derfor fået tildelt den rolle. Det skaber derfor en rollekonflikt, fordi han gerne vil prøve at flytte sin rolle hen imod den rolle, han gerne vil fremstå som, uden at skulle træde på de forventninger eller normer, der er altså rolle, han har fået tildelt, for ikke at skabe negativ sanktion. Don't you know, don't you know, beautiful, don't you know, no, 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 no. Take your time, take your time. Når Martin er i skolen, er han frontstage, hvilket betyder, at han breder publikum, når han lytter til læreren og optrædende, fordi læreren har en forventning om, at han deltager aktivt og lytter i timen. Don't let them bring you down, no. The beauty is inside of you. Don't let them bring you down, no. Oh, don't you know, don't you know, beautiful, don't you know, Når Martin kommer hjem og går ind på sit værelse, så er han backstage, fordi der ikke er nogen forventninger til, hvordan han skal fremstå eller nogen rolle. no, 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 no. Beautiful people, beautiful people, beautiful people, beautiful people. Hvis vi tænkte på Martin, så vil vi ikke mene, at han hørte hjemme til en fest. Man vil mene, at han var i et såkaldt uvant miljø. Hvis han derimod sad på et bibliotek med næsen ned i bøgerne eller til en time med hånden op, vil man mene, at han var hjemme eller i sit rette miljø.